Frihed for mig, det er, at man kan selv bestemme om sit eget liv. Hvad man har lyst til, når man har lyst til at gøre det. Vil du sige, at du er fri? På mange punkter nej. I det samfundet bestemmer, at vi blandt andet skal gå til skole, og vi skal være sådan og sådan. Og der er en hel masse former, hvor unge mennesker dømmer hinanden og siger, altså hvis man ikke ser sådan her ud, så bliver du mobbet. Hvis du ikke er sådan her, så er du forkert. Og på den måde, så er vi i princippet ikke frie, føler jeg ikke. Vi er frie til at tænke og gøre, som vi vil, men folk dømmer os for det, så derfor er vi egentlig ikke frie. Jeg tænker, ytringsfrihed, det er med tiden blevet en essentiel del af vores samfund. Mener I er frie, når nu man bliver overvåget, når der er videokameraovervågning, og der er digitale spor på nettet? Jeg mener, at nu har ikke, at man kan være fri, eller det med digitale overvågning, hvis man ikke kan have sit privatliv. Derfor går jeg meget imod overvågning, digitale spor, alt det der med NSA og så videre. Internetovervågning, kan jo på nogle punkter være en hjælp til at opspore forskellige former for kriminalitet. Som hackergruppen Anonymous, de har for eksempel fundet rigtig mange medlemmer af IS på Twitter. Via internettet. Internettet, det er en fantastisk ting, men det kan også blive brugt til mange negative ting i de forkerte hænder.